Hej og velkommen til Ishøj Motorcenter. Her har vi nogle regler for vores kørsel med vores go-karts, og dem vil jeg lige læse op. Påklædningen. Der må der ikke være hætter, løst hængende hætter bagud. No hoods. Man må ikke have noget nylontøj. No nylon clothes. Ingen løse bukseben. No loose pants. Long pants and long sleeved shirt. Langærmede trøje og lange bukser. Og kraftige og lukkede sko. And you have to. Not stand still on the track. Do not drive against the direction of driving. Do not hit each other. Ikke køre ind i hinanden. Do not drive on the grass. Ikke køre på græsset. Go very slowly in the pit area and by entering and exiting the track. Kør helt langsomt i pitområdet og ved ind- og udkørsel til banen. Raise your hand when you go out of the track. Række hånden op, når man kører ud af banen. Ikke trykke på speeder og bremse samtidig. Do not push the accelerator and the brake at the same time. Stop the motor before getting out of the car. Stop motoren, inden I stiger ud. Holde begge hænder på rattet hele tiden. Show respect for the go-kart and the equipment. Vis respekt for go-kart og udstyr. Bliv siddende i go-karten og ræk hånden op, hvis den stopper ude på banen. Stay in the go-kart and raise up your hand if you stop out of the track. Keep the visor on your helmet closed. A little crack can be open. Hold visiret på hjelmen lukket. Der kan stå en lille sprække åben, det er okay. And follow the instructions from the track leader. Følge instruktionerne fra banelederen. Og dette er de grundlæggende instruktioner. Og i øvrigt så skal man jo selvfølgelig bruge sin fornuft og sin sans for, hvornår noget en farlig situation kan opstå. You have to use common sense, and you have to be careful and use your imagination for when a dangerous situation can happen. This concludes instructions for now.